Ja, så blev det lørdag, og her i eftermiddag næsten en hel forårsdag, men jeg er så gået hen i værkstedet og gemt mig hele dagen, fordi at jeg er jo i gang med de her redekasser der, og i dag så fik jeg dem helt færdig og fik dem malet, og jeg fik også den mal, som står her, og det er sådan, at, at der er prototypen til de fire andre, jeg har lavet. Og den er så blevet svensk rød, den der står her, og det er så fordi, at vi selv skal bruge den. Fordi vi har det svensk røde tema på, på noget af vores ting her, blandt andet værkstedet her, og så vores legehus er svensk rød, så den bliver svensk rød, og så kommer sådan nogle hvide lister her på hjørnene, som jeg tager af og lige maler sammen med, med de andre. Men det tog så lige en hel del længere tid, end jeg regnede med, for jeg troede, det bare lige var sådan, det kan du lige klare i form af der, så har du eftermiddagen til at lave alt muligt andet, men det tog lige lidt længere tid, og også grunden til, at det tager så lang tid, det er fordi, at hver gang jeg sætter et søm i sådan en lille bitte liste, så bor jeg et hul, fordi at ellers så er det er ikke 50% der er i gangen, men i hvert fald når man sætter dem i enderne, så har det været meget nemt ved at flække, når det er sådan nogle små, tynde lister, så hver eneste søm, der bliver sat i, der skal der bores et hul. Og så skal jeg også lave nogle lister, fordi jeg havde ikke nogen selv ikke. Men jeg tror på, at det bliver rigtig godt, og de andre der, de fire, som er hvide, kommer der sort tag på, ligesom den her. I morgen skulle jeg gerne blive færdig med den der sidste gulvlampe der, som er, som er i gang med. Det var egentlig meningen, at jeg skulle have arbejdet på den i dag også, men det blev der så ikke lige tid til, fordi at, der er også mange andre ting, jeg skal lave, fordi blandt andet inde i vores køkken, der skal jeg forhøjet vores køleskab, fordi at min kære kone der, som jo desværre har fået gift, har lidt problemer med at kunne bukke sig ned og nå ting, der er langt nede, så jeg skal have lavet et eller andet specielt dingenol for at få den løftet op fra gulvet af. I løbet af de sidste dage her, der er der faktisk egentlig kommet rimelig mange nye medlemmer her i min gruppe. Den er faktisk op på 107 nu, tror jeg, og det er vist nok næsten det højeste, det nogensinde har været. Og der er mange, der er ved at være interesseret i, hvad jeg går og roder med. Og det har måske så også gjort, at i løbet af de sidste to dage, tror jeg det er, der har jeg fået tre nye bestillinger. Så det er sådan næsten lige før, det begynder at gå derhen af, at jeg lukker for flere bestillinger. Fordi de tre bestillinger, jeg har fået, det er nogen, som kommer til at tage rigtig lang tid at lave. Fordi at, det er både specielt på den ene og den anden måde. Fordi blandt andet en af dem, det er sådan der urtepotteholder, som jeg skal lave på et tidspunkt. Men jeg har så også fået nogle andre. Og det kan godt være, at den der med urtepotteholderen, den er spændende. Men de to andre, jeg har fået, det er faktisk, for ikke at sige endnu mere sjov, så helt vildt sjov. Fordi at en af tingene er rigtig, rigtig speciel. Men hvad det bliver, det må I så se, når den tid kommer. Og hvornår jeg går i gang med det, det er stadigvæk lidt uvist. Og det var det, du har fortalt i dag.